eller som står her, undskyld. Rejst op. Som står her nede i enden, og som kommer fra Kaukimoin. Og ja. Så er det super godt. De vil have med i dag, fordi at, han vil gerne se, hvad det der super, det var for noget. Og så var det, at jeg kaldte ham, velkommen blandt 75, 4 og 1. Og han var frisk alligevel. Jeg synes simpelthen, at han er godt gået.